Action. Så skal vi i tv igen. Jeg skal lige se, hvordan mit hår sidder her. Den er 10 over 6. Og min håndvask trænger altså til en rengøring igen her. Vi skal lige tv, så jeg skal lige sørge for, at mit hår sidder fint. Ja, men jeg skal altså ikke være sådan langhåret. Det er simpelthen fordi min sommer har været sådan. Jeg ved ikke om det er et år siden jeg er blevet klippet. Og jeg skal selvfølgelig heller ikke piske nakken. Det er simpelthen ikke god syg. Men jeg kan selvfølgelig godt have sådan en pisk. Det gider jeg altså ikke. Det skal jeg så helt af igen. Mit hår. Ja. Yeah. Videoen er indtaget ikke om rigtigt om noget som helst. Ja, det er 10 over 6, og det bliver mørkt lige om lidt. Jeg kom ud at gå i dag lidt, og jeg mødte en vinduespusser også. Jeg fik en god sludder med 10 minutter, det var hyggeligt. Og så cyklede jeg tilbage til torvet, og jeg har været i Irma. Og jeg har købt drikkevarer til weekenden. Ja, drikkevarer for mig, det er mælk, juice, kernemælk og cola. Og jeg tænkte på, at jeg ikke sådan tage et glas cola nu. Jeg har ikke sådan rigtig noget at lave. Jeg ved ikke sådan rigtig, hvordan jeg skal komme igennem det måned her. Så min plan er simpelthen, at jeg tager en dag ad gangen. Altså, jeg har jo masser af ting, jeg kan lave. Jeg har jo gået, og sådan har jeg jo levet rigtig mange år her. Alene. Jeg kan jo altid se Netflix. Og det er fredag aften nu, så der kommer også noget film. Ja, den er ved at 6:15 nu, så jeg kan se nyheder 18:30. Der er kommet sådan en ny byggeplan for Lynetteholm. Jeg har simpelthen lavet en video, politisk video. Ja, det er svært for mig. Jeg er ikke nogen professionel politiker, og jeg har ikke noget manuskript. Den video på et kvarter, mit politiske video om Lynetteholm, der har jeg simpelthen bare startet videokamera. Jeg har ikke haft nogen plan for, jeg har selvfølgelig haft sådan lidt idé op i hovedet, hvad jeg skal sige. Men jeg har ikke haft sådan en lang plan for, hvad sådan jeg vil sige. Men jeg har simpelthen cola åben, og jeg har set, man kan simpelthen godt se bordet her, selvom det ser ikke sådan ud, når kameraet står. Man kan godt se, kan jeg godt se på filmen, så. Så jeg kan faktisk godt have kameraet stående her, i stedet for at jeg plejer at have det, jeg står ikke, for det ikke har noget stående her, når det er helt fyldt. Men jeg skal faktisk også vaske lidt op, fordi jeg har en Colette. Jeg tog op for 2 dage siden, og skal simpelthen steges. Jeg har simpelthen bare ikke lyst til at stege. Jeg er bare så doven nu. Jo, jeg har lyst til at stege, men jeg skal have vasket det her op. Men det vil jeg ikke lige gøre nu, men jeg bliver simpelthen lige nødt til at bruge 10 minutter på at vaske det her op. Jeg har også gryde her. Og jeg skal bruge en af de her gryder her til at koge. Jeg skal bruge den her til at koge kartofler. Og jeg skal bruge alt det her, skal jeg bruge. Så ellers så må jeg simpelthen bare smide den koldette ud. Jeg gør det med, der kan jeg selvfølgelig også bare stege den. Jeg har en anden pande. Og ja, det ser jeg lige på. Men ja, jeg vil tage mig et glas cola. Og jeg er faktisk bare, min dag er sådan set slut. Jeg skal bare sådan se nyheder. 18:30 er kun 19, og så skal jeg se Netflix, så bliver den 19:30, jamen, så er det aften, og så skal jeg kigge, om der kommer en film. Men skål, og god fredag aften, og god weekend. Men min video er lidt kedelig, det ved jeg godt. Men der sker altså heller ikke noget, jeg har betalt de åndssvage af, jeg har betalt 10.000. I mandags betalte jeg 6.500, og i fredags, der kom penge, der har jeg betalt måske lidt 3.500 i alt på kviklån. Og jeg fik også penge tilbage i varme med 1.200 for 14 dage siden. Der brugte 700 af dem, og så brugte jeg, ikke bare 2.700, faktisk for en uge siden. Og i mandags, det er cirka 10.000, jeg betalte. Det er klart, jeg kunne have fået rigtig meget sjov for 10.000 kroner nu. Klart, så kunne jeg have taget på café. Nede i Lyngby, jeg kunne gå i biografen, eller... Ja, jeg kunne tage ud og shoppe lidt og købe for et par 100 mark faktisk bukser. Cowboy bukser.
Men jeg vil oplukke den her. Ja, 5-5. Det ved jeg ikke, at vi skal... Hvad for noget sjovt? Hvilket noget sjovt nummer, vi kan stoppe på? 5-25. Og